drakkerne her. Det her det er en videoblog, og jeg vil gerne sige, at jeg har fået 378 sub, og det er jeg virkelig, virkelig glad for, at det I har givet at se min film. Og hvad hedder det? Hvis I ikke har sub, så kan I lige gøre det. Jeg laver Minecraft-film, som I nok ved, og jeg laver sådan en let's play Minecraft. Og det jeg vil sige om det, det er, at når jeg er færdig med dem og nogle gameplay og sådan noget, så vil jeg muligvis, det kommer muligvis, jeg ved ikke om jeg gør det, men så vil jeg rykke over til noget, som det hedder Alt Magt til Minecraft, en anden bruger på YouTube, som jeg og en anden kammerat, som der ikke er lige her desværre, som der har lavet, så vil jeg rykke derover, så jeg har en navn, som alle kan sige. Fordi den her Draken, det er en gammel navn, som jeg brugte for lang tid siden. Og jeg kan simpelthen ikke redigere navnet, og det er virkelig ked af. Så hvis I lige gider det, og jeg siger rigtig mange tak, for I har subbet mig. Så det er en film til jer, faktisk. Ha' en god dag. Hej.